Jeg har et spørgsmål fra LegoPro.dk, der spørger, bruger du nogle gange kontaktlinser, og hvorfor? Jeg har faktisk før overvejet at bruge kontaktlinser. Det gjorde jeg i starten. Lige der, hvor jeg fandt ud af, at jeg skulle have briller, der havde jeg den der med, at jeg havde ikke lyst til at have briller. Der er nok mange, der tror, at hey, du er født med brillerne på nærmest. Nej, jeg fik først brillerne i 9. klasse. Det er så det er omkring 3 år siden. Det er faktisk det 3 år siden, nu jeg har fået mine briller, så det er ikke sådan, at jeg har gået med briller hele livet. Det er noget, jeg gik med i slutningen i, hvor mine øjne så begyndte at fuck lidt op. You know, det er sådan, at det bare, når du begynder at komme op i år, når du begynder at komme op i puberteten og så videre, så begynder dine øjne at ændre sig, så der ændrede mine så desværre ud i, at jeg blev nærsynet. Yay. Så jeg tror, det er nærsynet. Don't quote me on that. Jeg synes altid, at jeg fejler med langsynet og nærsynet. Men ja, kontaktlinser. Jeg har overvejet at prøve det. Altså, jeg har ikke prøvet kontaktlinser før. Jeg har overvejet den eneste, jeg tænker lidt, hvis jeg prøver det, det med, du kan jo ikke bare prøve det. Du skal jo købe en pakke med dem, og den pakke er ikke billig. Du skal op og abonnement på det, men du kan jo ikke bare oprette mange til en måned. Med det er lidt røvetak. Du kan gøre en gang, der er nogen. Selvfølgelig, der er nogle steder, hvor du kan teste dem i en måned, og det har jeg overvejet. Men jeg ved ikke rigtig, hvorfor, at jeg ikke rigtig har interesse i det, men jeg har et par briller her, som jeg rigtig godt kan lide. De er nærmest blevet et varemærke for mig, helt ærligt. Altså, jeg bruger mine briller som et symbol, som mit fav-ikon på min hjemmeside. Hvis du går ind på rådshop.dk og kigger op titelbaren deroppe i toppen, så ser du ikonet af mine briller. Det siger lidt op for meget, jeg har taget de her briller til mig. Og det med, at de er små, de fylder ingenting. De er lette. Jamen, de er mega lette. Jeg kan ikke engang mærke, at jeg har dem på. Nogle gange kan jeg være i tvivl, om jeg har dem på. Og de generer mig overhovedet ikke. Så jeg kan ikke sikkert kontakte dem til mig. Lige så snart jeg har glas og købte det, så er de her gratis at gå med lige så lang tid, til at skifte glas. Så ellers så koster kontakten sådan hele tiden. Så det er en engangsinvestering, og så er det det. Så det er egentlig nok derfor, jeg ikke rigtig har tænkt mig at bruge kontaktlinser. Jeg kunne godt prøve det en gang, men jeg tror ikke, det bliver lige for nylig. I håber, at du har et spørgsmål. Link kommentarer på flere spørgsmål. Så du kan på YouTube, eller ikke et video svar.